Hej, goddag og velkommen til TV3 News. I dag skal vi tale om mobning. Mobning er et stigende problem på de sociale medier. Flere og flere får krænkende eller truende beskeder over de sociale medier. Der er også flere statistikker, der viser, at mobning er stigende. Vi interviewede nogle tilfældigt valgte, og de svarede på nogle spørgsmål om mobning. I statistikken kan man se, at over halvdelen fra 12 til 14 år har enten sendt eller modtaget krænkende beskeder. Og nogle havde selv skrevet krænkende beskeder, eller decideret onde beskeder. Der var også nogen, der havde sendt nøgenbilleder, og de var blevet troet med, at de ville sende dem videre til andre. Nu vil vi vise jer et interview med en SSP-mand, som til daglig arbejder med sager som dette. Birk, hvad synes du om mobning på de sociale medier? Jeg synes, at mobning på de sociale medier er frygteligt. Der er mange, jeg har oplevet mange episoder med nogen, der er blevet udstødt fra fællesskabet, fordi der er nogen, der sidder bag en skærm og misbruger det. Det betyder, at de kan sidde bag en skærm og skrive alt muligt, uden de tænker over det. Og de ved ikke helt, hvad det drejer sig om. Men det er let nok bare at tage afsted, og så er det jo allerede ude. I klippene er der mange af de sociale medier, som der bliver misbrugt. For man kan bare gemme sig bag en skærm. Problemet ved mobning er, at dem, der mobber, skader det ikke. Men dem, det går ud for, bliver meget skadet. Pas på derude. Tænk over, hvad du gør. Ha' en god dag.